I dagens verden kan det være en udfordring at opbygge stærke moralske værdier hos vores børn. Vi kan blive overvældet af at søge alt indhold på markedet, bare for at finde noget, der indeholder islamisk repræsentation for vores børn. Hvor finder vi meningsfulde historier og lektioner om islam? Hvordan kan forældre danne relationer til deres børn og opbygge et solidt fundament, der vil vejlede dem? Din søgning er slut. Vi introducerer Atlasia Kids, et månedligt magasin, rigt og levende med pædagogisk islamisk indhold, leveret lige til døren. Atlasia Kids er lavet til børn i alderen 6-13 år. Det giver mulighed for at knytte bånd til dine børn, samt aktiviteter for at holde dem i gang med at lære og have det sjovt. Har du nogensinde lagt mærke til, hvor kreative børn kan være, når de bliver præsenteret for et engagerende miljø? Vi har også bemærket det. Når børn præsenteres for let tilgængeligt indhold, der også er visuelt tiltalende og underholdende, trives de og vokser. Magasinet Atlasia Kids indeholder gennemtænkt grafik, der vækker en læsers interesse og levendegør billedet og de historier, de læser. Ved at inddrage islamiske og kulturelt forskelligartede temaer, udvider vi også vores læseres forståelse og eksponering for et dynamisk globalt fællesskab. Vi har udviklet en kultur, der vækker vores børns kærlighed til at læse, samtidig med, at vi udvider deres ordforråd. Vi motiverer vores atlasianere til at være spirituelt og socialt ansvarlige for at relatere Atlasias historier til deres eget liv, og til at blive inspireret til at praktisere de gode vaner, de læser om på siderne i Atlasia Kids. Udover de mange forskellige historier og aktiviteter, indeholder hvert nummer af Atlasia Kids tilbagevendende artikler, der oplyser vores unge muslimske læsere og forbinder dem med deres tro. Disse artikler inkluderer betydningen af Allahs 99 navne, samt en checkliste, der opfordrer til at opbygge gode vaner gennem daglige aktiviteter. Hver måned inkluderer også posts fra Leilas dagbog, hvilket perspektiverer til en 9-årig muslimsk-amerikansk pige, der bor i New York City. Leila er en pakistansk-egyptisk pige og er nysgerrig og udadvendt, hvis begivenhedsrige liv kan være relateret til andre atlasianere. Hendes karakter underholder og guider også læserne gennem religiøse og moralske budskaber. Vi har også navn, sted, dyr, ting, som tiltrækker børn til at se sammenhængen mellem koranhenvisninger og navne, steder, dyr og ting i deres eget liv. Når læsere identificerer og relaterer til disse forbindelser, udvikler de fortrolighed og kærlighed til Koranen. Og i hjertet af vores magasin tilbyder vi animerede kronologiske dele af profeten Muhammeds liv, som du kan reflektere over med dine børn, mens de udvikler en forbindelse til vores elskede Nabi. Atlasia hjælper med at danne en følelse af at høre til for muslimske børn, så de kan vokse med en selvtillid i deres lokalsamfund. Gennem historier, der skildrer mangfoldighed og inklusivitet, føler atlasianere glæden ved at blive repræsenteret, når de ser andre, der ligner dem og har familier og liv som dem. Og da Atlasia også udvikler børns kærlighed til at lære om forskellige kulturer og mennesker, hjælper det dem med at erkende, at muslimske værdier er universelle og anvendelige for verden omkring dem. For i den artikel er vores mission at bringe os alle sammen og derigennem lære børn at værdsætte sig selv og hvert medlem af vores globale samfund. Vi ved, at muslimske forældre ønsker det bedste for deres børn. Af de forældre, vi har spurgt, ønsker 90% aktivt at opmuntre deres børn til at læse islamisk indhold. Men mindst halvdelen af disse forældre kæmper for at finde den rigtige litteratur. Vi har set, at næsten 80% af forældrene ønsker, at deres børn skal udvikle bedre læsefærdigheder. 62% ønsker, at deres børn skal lære mere om deres tro, og så mange forældre ønsker, at børn skal bruge deres tid på mere produktivt. Vi forstår det. Som forældre, lærere og forfattere står vi over for det samme dilemma, og det er derfor, vi har etableret Atlasia. Og i en nylig undersøgelse udtalte 80% af vores abonnenter, at Atlasia har forbedret deres børns generelle viden, islamisk lære og opmuntret familiens interesse og bånd. Vi håber, at børn er begejstrede for at opleve Atlasia, da det inspirerer dem til at lære, stille spørgsmål og have forbindelse til deres tro. Vi ønsker, at alle atlasianere starter samtaler, forbedrer deres sociale færdigheder, udvikler teamwork og inviterer hele deres familie og venner til at deltage i det sjove. Så hvorfor vente? Join os på Atlasias sider.